Mit navn er Lars Kruse, og jeg er viceskoleleder på en folkeskole. Min erfaring omkring arbejde med børn med angst er, at det kræver mod og tålmodighed. Hvis jeg skal uddybe, hvad jeg mener med mod, så handler det rigtig meget om, at man har mod til at give barnet, den unge, den tid og det rum til at kunne komme ud af sin angst og til at komme ind i normal tilværelsen igen. Det handler jo dermed også om tålmodighed, at man ikke lægger et større pres på, end er muligt. Sådan ud fra devisen, at den unge eller barnet jo ofte selv ved, hvor langt man kan gå. I vores arbejde med børn med angst, har vi oplevet både meget unge børn, men også børn i puberteten. Men fælles for alle børn er det i virkeligheden, at det handler rigtig meget om at høre, hvad det er, de siger. Stole på, at de faktisk også kan mærke, hvad det er, det handler om, og så prøve at sætte noget op, som de så kan håndtere. For de helt små har det været bare været at få dem inden for skolens ramme, og for de større har det været i princippet det samme, men jo bare på en anden måde. Det kræver, at man som skole har mulighed for at sætte noget personale ind til at gøre de ting, fordi det er ikke det, den almindelige lærer i klassen eller pædagog i klassen har overskud eller mulighed for. Det kræver simpelthen, at man har nogle personer, som kan tage sig af det arbejde. Og det er selvfølgelig meget forskelligt fra skole til skole, om man har ledige eller overskydende mandskab til sådan en funktion. Det skal også være folk, der har fornemmelse for, hvad det er, man har med at gøre i virkeligheden. Vores erfaring er, at man ikke nødvendigvis behøver en særlig faglighed, men at man som person bare skal være sig selv og være i stand til at skabe tillid til den unge, til barnet. Og det handler jo rigtig meget om, at man anerkender den udfordring, den unge eller barnet sidder med, når man møder barnet. Jeg tror, vi alle sammen har sådan en indbygget, hvad skal vi kalde det, måske tvivl på, om er det nu alvor, eller er det nu ikke alvor? Er det bare en fix idé, eller hvad? Og den kan børn i hvert fald lukke på lang afstand. Det handler rigtig meget om at være i den sammenhæng tillidsskabende og ægte som person. Man skal gå imod den norm, at man jo skal gå i skole. Der er undervisningspligt, og man opfylder det normalt ved at gå i skole. Men med angst er det jo ikke altid en mulighed at komme i skolen. Så mod handler meget om, både fra skole, men også som familie, at have mod til at sige, at undervisning det er ikke lige nu. Og så mærke efter, hvornår det kan lade sig gøre, og så sammen med skolen få sat et program op for, hvordan kan man komme tilbage i skolen. Det kan være, at det er familien, der underviser derhjemme med hjælp fra skolen, og det kan være, at skolen kan levere noget undervisning, og så gradvis få eleven tilbage i skolen. Vores erfaring er, at det faktisk kan lade sig gøre. Man er ikke lukket ud af fællesskabet, fordi man i en periode er ramt af angst. Derfor er det også vigtigt at sige, at når man sidder derhjemme og tænker, hvordan skal det gå med mit barn i fremtiden, at der er muligheder. Vi ser eksempler og ser flere eksempler på, at det faktisk kan lade sig gøre at komme tilbage på sporet og komme i gang med et skoleforløb og i sidste ende også en uddannelse. Det handler altså stadigvæk bare om at have tålmodighed og mod og sikre et samarbejde mellem hjemmet og skolen. Bare kommer til at lyde så let, men i virkeligheden er det den ro og den tålmodighed, det handler om. Og så er der faktisk håb forude.